Odense Bysmuseet samarbejder med et stort antal amatørarkeologer, som hvert år indleverer tusindvis af detektorfund her til museet. Og af dem er cirka 1000 af den karakter, vi kalder Danefæs, som vi sender videre til Nationalmuseet. Detektorfundene er et utrolig vigtigt kildemateriale for os som arkeologer, når vi skal beskrive den tid, der ligger forud for de historiske kilders tid, altså vikingetiden og bagud i tiden. Og vi har netop brugt et materiale på ca. 10.000 genstande til at belyse tiden forud for Odenses opkomst i vikingetiden. Og uden det her store materiale og de data, som vi kunne knytte det til, havde vi ikke haft nogen mulighed for at give et bud på, hvorfor er det Odense opstår netop her, hvor det opstår i slutningen af 900-tallet. Så vi kan sige, at detektorfundene de er for arkeologerne, hvad de historiske dokumenter er for historikerne, når man skal skrive Danmarks historie. Her har jeg fået en stak detektorfund inde ind fra en gruppe amatørarkeologer, som har lavet en afsøgning på en mark nede på, på Sydvestfyn. Og de har heldigvis ordnet fundene, så de ligger i rækkefølge, og hver fund er ledsaget af en sædel med oplysninger om, hvor genstanden præcis er fundet hen, hvor de har skrevet nogle oplysninger ned, GPS-koordinater, de har målt fundstedet ind med, med, en GPS. Og jeg kan straks se her, at det her det er en fingerring af bronze. Den er, er vi interesseret i at registrere. Så går jeg ind og kigger på de øh, geografiske data, de har sendt til mig, fordi de har puttet alle de her koordinater ind i et øh, Excel-ark, så jeg umiddelbart kan trække alle deres øh, data ind i et øh, geografisk informationssystem øh, og bruge til at registrere fundene. Fordi det er sådan, at for os er det rigtig vigtigt, at vi ikke bare har genstandene, men vi også har de oplysninger, øh, som er knyttet til genstandene. Det er vigtigt at vide præcis, hvor den er fundet henne, om den er fundet. Øh, et sted sammen med en hel masse andre genstande, om den ligger helt alene i landskabet, om den ligger højt for f.eks. i tilknytning til noget, der kunne være en gravhøj, eller lavt i tilknytning til en motor, som kunne være et, uh, et offerfund. Det er altså ikke genstanden i sig selv, der er interessant, men alle de her informationer, vi kan hive ud sammen med de her uh, uh, data. Og der har amatørarkeologerne lavet et stort arbejde her, når vi så trækker de her øh, kortdata ind i et, øh, i et system, så kan vi se, hvordan at fundene lige ligger spredt ud over øh, marken. Og hvis man kigger godt på kortet her, så kan man faktisk se, at der er til synligheden en koncentration af fund op i det ene hjørne, og det gør straks mig som forsker lidt øh, nysgerrig. Er det fordi, vi har et eller andet særligt aktivt øh, aktivitetsområde her, eller er det bare et udtryk for, at det her de simpelthen har gået allermest med deres øh, sektor. Og der er vi så heldige, at de fynske amatørarkæologer de ikke bare registrerer, hvor de har fundet genstandene. De registrerer faktisk også, hvor de har gået, så man kan se netop om, om, om af et udtryk for aktivitet eller i forhistorisk tid eller, eller, nu. Og her kan man se på de her spor, de har registreret med sådan en, en geotracker, at øh, det op, hvor der er flest fund, det er faktisk også det op, hvor de har gået allermest. Så det skal jeg være lidt forsigtig med, øh, når jeg, eller, det skal jeg tage forbehold for, når jeg tolker den her koncentration af fund på marken. De her data og metadata til sammen, det er noget, der er rigtig, rigtig vigtigt for os, når vi skal bringe de her jordfund frem til at bruge dem til at beskrive, hvordan var forhistoriens samfund. Der har vi altså behov for ikke bare genstandene selv, men også alle de her data, som er, er knyttet til.